I Folketinget har der, i de 32 år, Christiania har eksisteret, været ikke mindre end 22 debatter om fristaden, foruden en lang, lang række af spørgsmål til ministerne. Den udvikling, der er sket igennem en over 30-årig periode, har jo vist, at det er fuldstændig ude af kontrol. Det er et lovløst område, det er alle enige i. Men det, der er udviklingen, er, at det nu er rockerbander, at det er voldelige andengenerations indvandrere, der huserer derude, at man finder våben langt flere, end man har gjort tidligere, at der faktisk ser ud til at være en oprustning til krig derude, narkomarkedet eksploderer, der er ved at blive opbygget et kæmpestort internationalt mafiøst netværk. Det er næsten som om tiden er stået stille. Den samme slags historie som for 30 år siden. For det er også ulovligt. Har de nogensinde været på Christiania på egen hånd og uden journalister? Eller er der bare nogen, der vil have fingre i et dejligt område, egnet til velhaverboliger, med masser af penge at tjene? For et år siden pålagde Folketinget og regeringen Christiania nogle krav, der skulle opfyldes for, at fristaden kunne få lov til at blive liggende. Vi er nødt til at sige til christianitterne, at nu går den ikke længere. For det første skal nogle huse være flyttet, og en række bygningsmæssige krav opfyldt. Det har Christiania ledet op til, så det giver ikke problemer over for politikerne. Det andet krav lyder, at det åbenlyse hashmarked skal være fjernet inden for et år. For på Christiania er der opstået et såkaldt åbenlyst hashmarked, helt frit for hårde stoffer. Kunderne kan se varerne, der ligger fremme, og de får ikke tilbudt nogen form for hård narkotika. Hvad er forskellen på de der? Forskellen det er, at der er forskellige lande, vi kommer fra. Vi kommer for eksempel fra Indien, Nepal, Afghanistan, Libanon og Marokko. Hvad med den økologiske? Er den her fra Danmark? Nej, det er fra Marokko. Det er lavet på hønsebord. Er det rigtigt? Ja. Lige fra Christianias start har der været salg af hash. Og det skønnes, at mellem 5-10% af salget i Danmark foregår herude. Imidlertid er danskernes forbrug vokset gennem årene stille og roligt, så i dag tjenes der rigtig mange penge på, at anslået op mod 500.000 ryger hash, jævnligt eller af og til. Ja, de er lige gået ned for at købe mælk. Det er problemer. Når medierne, og det er hver eneste gang, medierne beskæftiger sig med Christiania, så har det noget med has at gøre. Eneste gang om året, hvor det ikke er det, det er julemarkedet eller juleaften i en grå hal. Resten af året, så er det has. Og altså, jeg har boet på Christiania stort set hele mit liv, og jeg ryger ikke has. Jeg er så træt af, at folk bliver chokeret, når jeg fortæller dem om, at jeg bor på Christiania. Og de er sådan, nå, så ryger du has. Nej, siger jeg, det gør jeg ikke. Og så bliver folk chokeret og siger, det kan man da ikke. Man kan ikke bo på Christiania, hvis man ikke ryger has. Og jo, det kan man i hvert fald godt, fordi der er bare så meget andet på Christiania. Altså, jeg har mor til to, og jeg arbejder, og jeg har et liv, og altså, jeg drikker heller ikke vin, og jeg behøver ikke at bedøve mig for at have et godt liv. Jeg nyder det, Christiania har at tilbyde, og der er rigtig mange ting, Christiania skal tilbyde mig, hvis jeg har tid til at deltage. Og det er altid noget, hvor man selv skal tage initiativ til at være med til at deltage på Christiania. Og det behøver man altså ikke at bedøve sig for at være med til. Thank you.
Igennem et helt år har christianitterne diskuteret, hvad der skal ske med fristadens hashmarked, uden at komme til enighed. Folk har ret til at have den holdning, at de tror ikke på, at det hjælper en skid at fjerne det dernede. For et års tid siden fik patienten konstateret kræft, og i et års tid har kræften udviklet sig. Nu har vi 14 dage tilbage, inden patienten dør, så bliver der stadigvæk ordineret hovedpinepiller. Truslen fra Folketinget lurer. Skæringsdatoen den 9. april 2003 nærmer sig. Jeg spørger forsvarsministeren, om ikke det vækker til eftertanke hos regeringen, at vi i den her uge har kunne se, at der helt åbenlyst fortsat begås kriminalitet på Christiania, der sælges hash, der sælges hårde stoffer. Er det ikke uholdbart, at vi har et område i landet, hvor man i den grad forbryder sig mod almindelig lov og ret her i landet, og bør det ikke få nogle alvorlige konsekvenser? Så Christianias selvstændighed er i alvorlig fare. Skal hele fristaden risikere at lukkes på grund af det illegale åbenlyse hashmarked? Det er en måde. Ja, det er en målepind. Ja. Politiet ved godt, at det er en umulig opgave helt at afskaffe hashsalget i Danmark. Derfor har man bedt de handlende i Pusher Street om at gøre markedet lidt mindre synligt, som det udtrykkes. Så gadens folk gør boderne lidt mindre synlige med camouflagenet. Samtidig laver man en 3-dages symbolsk strejke i protest mod regeringens rusmiddelpolitik. Intet salg til kunderne. Derimod er der uddeling af gratis joints og pot. Må jeg godt rulle ind til en kammerat? Der er også oprettet et hasjaret som en demonstration for frigivelse af cannabis som lægemiddel til værdigt trængende. For cannabis er samtidig en af verdens ældste lægeplanter, som i århundreder har været solgt på de danske apoteker. Der startes også en underskriftindsamling for bevarelse af fristaden. De 4 kommende dage bliver der indsamlet over 23.000 underskrifter. Har du skovet? Ja, har. Så skal vi så have... Pressen er hurtigt opmærksom på strejken, og telefonerne ligger ikke stille. Jeg siger jo til ham, at du kalder dig liberal, ikke? Altså her er der en flok mennesker, som har gjort det venstre, og de liberale har sagt i alle årene, lad være med at sætte dig ned og vente på, at systemet kommer og skaber dit eget liv, og så har vi fandme skabt en landsby, ikke? Altså, mit udgangspunkt er jo, at jeg kommer fra sådan en landsby her på 1000 mennesker og 30 butikker. Jeg ved ikke, om du kender en Jerslev ude i Vestsjælland, 13 km fra Kalundborg. Og i 1970, da jeg var 10 år gammel, der var der en landsby med 30 butikker, og min mor kunne sende mig ned til rollemodeller. Og i mellemtiden, på de 30 år, hvor Christianias landsby er opstået, og det her liv lever her, det her samfund fungerer sådan her, der er Jerslev blevet jo et sted, hvor man faktisk er mistænkt, hvis man går rundt uden sin hund i snor, fordi der er sgu ikke nogen grund til, altså alt er jo lukket. Alt er lukket. Det hele er væk. Man indkalder også til pressemøde for at forklare om situationen. Det, som må være interessant, det er vel, at vi faktisk som det eneste sted i Danmark har været i stand til at holde en bydel i centrum af storbyen totalt fri for hårde stoffer. Og når jeg siger totalt, så er det ikke kun mig, der påstår det, så er det politiet selv i deres statistikker, og ved et fornyeligt dialogmøde, de afholdt sammen med os her på Christiania med 3 ledende politifolk. Jeg synes, det er genialt. Ja. Det er en videreførelse af solvognen. Hvordan gør man et hashmarked mindre synligt? Og det er det, politiet gerne ser, og det som politikerne gerne ser, Christianias hashmarked, der er mindre synligt.
Om lørdagen er der demonstration, hvor christianitter og venner går sammen ind i byen for at demonstrere for fristadens overlevelse. Selvom der ikke er enighed om hasmarkedets fremtid. Der må have morgensol og svaneudsigt. Nogle af os, ja, vi kan sikkert normaliseres og trænes i at passe os selv i små forkromede firkanter. Men det er imod vores ønske. Vi vil ikke normaliseres. Det var grunden til, at vi i første omgang blev christianitter. Vi har formået at skabe et minisamfund med plads til forskel, frihed og selvforvaltning. Og christianitter, ja, dem er der mange af, for det begrænser sig ikke bare til os, der bor der. Nej, det er også alle jer, der bærer Christiania tæt på jeres hjerter. I er også christianitter. Og jeg vil våge den påstand, at var has legaliseret, så var Christiania den mest lovlydige del af København. Mit håb. Efter strejken er hasmarkedet blevet mere afdæmpet. Flere boder står tomme, og imens diskuterer man på Christiania, hvad der skal gøres. Og jeg har det sådan, at jeg ved godt, det er en enorm svær opgave. Men selve gaden, som den er nu her, bliver nødt til at finde noget, der hedder det, vi kalder et hyggeligt pussermiljø. Ikke? Et hyggeligt pussermiljø. Og det vil sige, at jeg ønsker det slet ikke ud for enhver pris, for der er jo en... Der er en dyb sandhed i en forfejlet narkopolitik, der kører ind bag ved det hele. Der er søde mennesker dernede. Det må for pokker kunne lade sig gøre, at de overvinder deres angst og skaber noget, der gør, at vi alle sammen kan være her. Mange kunne ønske sig hasmarkedet mindre. Men lige siden christianitternes junkblokade i 1979, har der fra gadens folk været en fuldt solidarisk bakken op om kampen mod de hårde stoffer. Og det, at holde hård narkotika væk, sker ikke af sig selv.
det skete jo blandt andet med, at der var folk, som blev klædt af, og så blev der skrevet med en tuspen hen over brystet på dem, at jeg har solgt jom på Christiania, og så måtte de ellers gå nøgne ud i Danmark og forklare, hvorfor de gik nøgne rundt der, og hvad for øvrigt det var, der stod på brystet af dem, at de havde solgt jom på Christiania. Og efter at det var blevet sket med 5, 6, 7, 10 mennesker, så spredes det jo hurtigt i de kredse. I den spændte situation prøver man at lave nye mødeformer. Fristadens fællesmøder bliver tit for kaotiske, så mange har holdt sig væk, når der skulle diskuteres hash og Pusher Street. I den grå hal laver man derfor et stormøde, hvor man kan tale sammen, uden at der nødvendigvis træffes beslutninger. Det vigtigste er, at man forstår hinandens argumenter. Respekter samtalen i gruppen. Lyt til hinanden, så alle får lov til, uden at blive afbrudt, at sige deres holdning til det her. Der er folk, der vil kæmpe for hashmarkedet til det sidste. Og der er andre, der ønsker det revet ned hurtigst muligt. Og så er der dem, der prøver at finde en mellemform, selvom det ikke er helt klart, hvordan den skal se ud. Så er der en idé om, at man samlede alle boderne over foran Abegården i et stort cirkustelt. Men afklaringen lader vente på sig, og der bliver flere møder fremover. Det, der er sket ude på Christiania, det er jo, at man i mange, mange år har solgt narkotika. Og nu taler jeg om has, fordi vi har ikke fundet det, vi kalder hård narkotika ude på Christiania. Vi har altså ikke fundet heroin og kokain og amfetamin og sådan noget ude på Christiania. Nej, vi finder stort set kun has og svampe og den type narkotika. Altså jeg må sige, at det lykkes Christiania at få alle de hårde stoffer ud fra Christiania, så vidt vi ved. Vi har aldrig fundet hård narkotika derude. Politiretsserien starter i samme øjeblik, tv-udsendelsen er forbi. Den første i 3 måneder. Og nøjagtigt på etårsdagen for Folketingets påbud. Og mens politiet undersøger boderne, er der jazz i børneteateret lige klods op ad gaden. Få minutter efter politiets afgang åbner salget igen. Jo, altså fuldstændig op og kører mig noget at ryge på. Der er indkaldt til nyt fællesmøde i den grå hal. Men mange pusher og boykotter mødet, som de mener er manipulerende. Andre christianitter orker ikke flere møder om hash. Og desuden er der blevet sat falske aflysningssedler op rundt om på Christiania. Det var klokken 6 om morgenen, så jeg hørte... Og så... Jeg har jo det der øre, der ligger og blaffer helt til herude, ikke? Så hopper jeg op og kigger ud af vinduet, og så ser jeg en gut, jeg ikke kender. Og så fanger jeg ham op ved mælkebøtten.
Og så siger jeg til ham, hvad er det, du har gang i? Hvem er du? Har du borgergård? Nej, nej, det har jeg ikke. Altså, jamen altså, hvad har du så at gøre med at sætte sædler op for en, der selv burde tage ansvar? Jamen altså, det havde hans fyr nede i gaden beordret ham til at gøre. Jeg sagde, hvem er så det? Ja, at han kunne ikke huske hans navn. Som man kan se, og som Anders også sagde, gaden er her ikke i dag. Jeg mener heller ikke, at det er fint dernede. Jeg mener sagtens, at tingene kan blive bedre, men jeg mener stadigvæk, at vi skal have et hasmarked. Vi bliver nødt til at spørge os selv om nu, og det må vi gøre uden stress. Fordi det nytter ikke noget, at vi lader stress og datoer, og nogen, der sidder et eller andet sted og siger, at på den og den dag beslutter vi det, og så er I færdige. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvordan vi kan snakke sammen, fordi før vi finder ud af det, så får vi ikke løst det her problem her, som der er mange, der mener, der er. Det er da rigtigt nok, at vi er presset og truet mere end nogensinde før. Men vi skal ikke være mere presset og truet, end at vi behøver at gå i panik. Som hvis de mange christianitter, der ikke har forbindelse med Pusher Street, nægter at gribe fysisk ind over for gaden. De mener, at det er en politiopgave at dæmpe eller fjerne hassalget. De vil ikke tage som gidsler en sag, der dybest set vedrører hele Danmarks rusmiddelpolitik. At finde i Christiania. Det mest fantastiske ved Christiania, det er Danmark, der har tilladt det i 32 år. Og overfor det land, hvad vi end synes om deres politi og deres regering, har vi en forpligtelse til at vise, at vi er store nok til at forvalte det, de har givet os lov til at have her. Det er unikt i hele verden. Det er en tak til Danmark, vi skal huske at sende. Tænk på det. Det ender med, at der først skal være runder i Christianias 14 områder, inden man fra Pushers side vil tage endelig stilling til, hvad der skal gøres. For Christianias beslutningsproces er omhyggelig og tålmodig, men også langsom. Regeringen kommer med sit udspil. Hassalget skal væk. Christiania mister sit selvstyre, på trods af at christianitterne har opfyldt alle bygningsmæssige krav fra Forsvarsministeriet. Og desuden skal der bygges 300 nye boliger. Man kan godt lave et ordentligt samfund, hvor der er plads til alle i Danmark, uden at man behøver at have særlove, og hvor alt det er hulter til bulter. Der er fortsat uenighed blandt christianitterne om, hvad man skal gøre. Overalt afholdes der møder. Der kan jo godt være mere end én holdning. Og et flertal af områderne ønsker man en klar nedtoning af hasmarkedet. Så nogle af pusherne er parate til at rive deres boder ned. Mens andre foretrækker at fortsætte som hidtil. Men ingen ønsker en intern konfrontation. En lukning af gaden må være en politiopgave. På Christiania besluttes det at forære den smukkeste af hasboderne til Nationalmuseet. Og Nationalmuseet takker straks ja. Det er historien om hele. Den blev opbragt med 6,5 tons has en tidlig morgen nede i Sydfynske Øhav. Men de prøvede at smide hasen over bord. Og så på den anden side herovre. Lad os lige gå på den anden side. En af bilerne når at køre væk. Og så er det jo så en ganske almindelig dag på Christiania. Og der har vi så alle, eller vores hovedindgang. Og der er skuret så igen. Båden flyttes hurtigt væk, så politiet ikke pludselig kommer og smadrer den. Hjemførelsen til Nationalmuseet går ikke upåagtet hen. Presse og tv møder talstærkt op. Det er en del af vores kulturhistorie. Det er en del af vores Danmarks historie. Det var et forsøg på at leve på en anden måde. Om 5 eller 10 eller 20 år, så ser man, hvad nu og hvordan var det? Og vi har billeder og videoer selvfølgelig. Men har vi nogle genstande? Ja, værsgo. Selvfølgelig skal vi have noget, som ligner has, hvis den skal udstilles. Det er klart. Men vi har selvfølgelig ikke has. Det er klart. Det gør man ikke. Men vi skal selvfølgelig have noget, der ligner.
Dagen før store bededag er der indrykket en helsidesannonce i Dagbladet Børsen. Bag annoncen står reklamebyrået Propaganda McCann. Sådan en annonce, den indrykker vi jo ikke for at deltage i en debat om hashhandel. Jeg går ud fra, at størrelsesmæssigt udgør Pusha Street 1% af Christianias samlede areal, men det fylder jo 99% af debatten. Og det er jo for meget. Fordi det, der jo reelt er på Christiania, det er, der er jo altså virkelig blevet skabt noget derude, som dansk erhvervsliv kan lære en hel del af. Og som jeg tror, den tænkende del af dansk erhvervsliv også godt vil sætte sig lidt ind i, og i virkeligheden gerne vil bevare. Og vores annonce er vel egentlig bare et forsøg på at appellere lidt til dem, der kan tænke sig lidt om, fordi vi har en regering nu, som alt andet lige nok kun rigtig lytter til erhvervslivet, hvis de virkelig skal høre efter nogen andre, og det kan man så diskutere, om de gør. Men erhvervslivet lytter de vel stadigvæk lidt til. Og kunne man godt forestille sig, hvis erhvervslivet sagde, at det der er jo altså en tand for værdifuldt til, at det bare skal jævnes med jorden og bare skal normaliseres. Altså kunne man måske skubbe lidt på en mere eftertænksom debat. Man nedlægger altid ting på det forkerte tidspunkt. Netop nu, hvor Christiania er blevet en del af Danmarks historie, så er det det forkerte tidspunkt at gøre det på. Hvis de havde gjort det 14 dage efter det var oprettet, så havde det været, så havde der efter min mening været en strategisk idé at gøre det. Det vi står overfor her, det er jo de kartoner, der er forelægget til dronningens gobelinger. Og på den gobelin, der handler om de yngre Glücksborg, altså vores nuværende dronning og hendes forældre, der har vi oppe i det ene hjørne netop, hvad hedder det, 60'erne repræsenteret med Vietnambevægelse og demonstrationer og kunstnere, der også er en del af hele det her miljø. Hvis det nu havde været i dag, og jeg ligesom siger, jamen nu er Christiania vokset ind i vores bevidsthed på en ny måde, så skulle Christiania nok have ligget imellem parcelhuset og Høje Gladsaxe.